Hjertelig velkommen til den her video. Jeg sidder lige her på mit lille værelse og tænkte, jeg har ikke nomineret til guldtuben endnu. Hvorfor ikke filme det? Jeg spurgte for en uge tid siden på min Snapchat, hvor det er... om I kunne tænke jer, at jeg filmede det. Og jeg tænker, at den her video er mest relevant for Second Channel, så det er derfor, den kommer op her. I stemmer jo ikke, vi nominerer bare, fordi at stemmerne er ikke begyndt endnu. Jeg skal jo filme min skærm hernede. Det er jeg så ikke så god til. Skærmoptagelse. Okay. Start. Tryk for at optage den fulde skærm. Træk for at optage en del af skærmen. Okay, hvad står der her? Nominer til guldtuben. For samt guldtuben beder vi dig log ind. Log ind via Instagram. Okay, så gør jeg da det. Ja, altså sådan, der er mange kategorier, jeg ikke rigtig ved, hvem jeg skal nominere i. Og her står alt det, som alle andre har sagt i deres nomineringsvideo. Jeg er jo lidt langt bagud. Der er rigtig mange YouTubere, der har lavet det her. Men okay, lad os se, hvad der er af kategorier. Årets video. Årets bedste på YouTube. Årets bedste på Facebook. Årets bedste på Snapchat, årets bedste på Instagram, årets beauty og fashion præsenteret i samarbejde med mig, ikke? Årets vlogger, årets humor, serie, gamer, rising star, visuelle udtryk, virale hit, årets collab, årets sang. Nå, lad os starte med årets video. Jeg synes, at årets video er en bred, svær kategori. Lad os lige gå ind på YouTube også. Men jeg synes, det er en lidt svær og bred kategori, fordi der ligger jo virkelig, virkelig mange gode videoer på YouTube eller sådan, ikke? Men der er bestemt én video, og det er Christian Kuhlenbachs eksotiske frugter. Jeg ved godt, at altså, okay, er det over et år siden? Så må jeg nominere den! Det må man ikke, for det skal være for den seneste år, okay. Men så tager vi eksotiske frugter 2, den er lige så sjov. Det er, hvor Christian, han smager frugter. Og nogen vil måske synes, at det er sådan... Ja, altså jeg synes, det er kongegrineren. Det er sådan min yndlingsvideo overalt på YouTube. Den første, han lavede. Jeg kan slet ikke være i mig selv så meget. Altså, jeg elsker den video. Så altså, 100p... Det er da i hvert fald min yndlingsvideo. Christian Kuhlenbach. Eksotiske frugter 2. Årets bedste på YouTube, som jo aka er årets YouTuber. Den er svær, fordi at der er rigtig, rigtig mange dygtige på YouTube. Men den sådan, jeg tænkte lidt over den, og sådan, det skal lige sige, jeg har jo selvfølgelig tænkt over de her kategorier. Men jeg er sådan faktisk ikke rigtig i tvivl. Min årets YouTuber, eller årets bedste på YouTube, går faktisk også til Christian Kuhlenbach fra min side af. Han er både en privat rigtig god ven for mig, men jeg synes virkelig også, at han har oppet sit game, altså det sidste års tid, og hans videoer, altså han får mig alt tid til at grine. Altså jeg kan også bare, når jeg er sammen med ham i hans selskab i virkeligheden. Altså der er nærmest ikke noget menneske, der kan få mig til at grine lige så meget som Christian. Det kan i hvert fald tælles på en hånd, hvor få mennesker, der kan det. Og hold kæft, mand. Han er det sjoveste. Og jeg ser alle videoer, han uploader. Men Christian Kuhlenbach, it is. Det synes jeg helt sikkert, fordi jeg synes, han fortjener det. Og jeg synes virkelig, at han sådan... Ja, jeg synes bare, han er rigtig, rigtig god, og jeg synes, at han fortjener det, eftersom han har lagt så meget arbejde i det, som han har det sidste år. Årets bedste på Facebook, synes jeg, som alle andre, er mega svært, fordi jeg ikke rigtig bruger Facebook. Det synes jeg, alle siger i de her videoer. Men jeg vil nominere Hoffe TV, fordi at jeg synes, at han er grineren, og jeg ser altid de videoer, der popper op på Facebook på min starttid, når jeg nogle gange er derinde. Jeg bruger ikke Facebook særlig meget. Årets bedste på Snapchat er der ingen tvivl om. Det er my one and only lakserytteren, aka Rasmus Kolbe. Jeg synes ikke, at der er nogen anden i Danmark, der fortjener den her kategori mere, end han gør. Det vil komme totalt bag på mig, hvis ikke han vandt den her. Fordi han er bare så fucking dygtig til det, han laver, og han går så meget op i det. Og ham kender jeg jo også rigtig godt personligt, og det er en af mine allerbedste venner. Og jeg ved, hvor meget tid han bruger på det, og hvor mange kræfter han lægger i det. Så altså, ingen tvivl, den får lakserytteren. Årets bedste på Instagram. Den synes jeg er mega, mega svær. Den er jeg faktisk ikke rigtig kommet til en konklusion i. Altså jeg har tænkt lidt over, om Rasmus Brohave skulle have den. Det må selvfølgelig også være, altså skal det være, går til en videoskaber, som har været en stjerne på Instagram i år. Okay, så det skal sådan være en YouTuber. Ej, jeg synes det er svært. Jeg synes faktisk enten måske Rasmus Brohave eller IQ Miller, fordi jeg synes, at IQ, han poster nogle posts nogle gange, som får mig til at smile, og som virkelig gør mig glad i noget, fordi han bare sådan altid reminder mig om, at man skal huske at smile og lede livet, og nyde hver enkelt dag, og sådan, men Rasmus, han har rigtig pæne billeder. Jeg tror sgu, den går til IQ. Jeg synes, at han får mig altid til at smile, og det gør han selvfølgelig også ellers, men sådan, jeg har sådan notifikationer på hans Instagram, og det er virkelig tit, jeg kommer ind, og sådan, det er teksterne, der fanger mig, og jeg synes virkelig, han er dygtig. Eller sådan, jeg synes virkelig, han er god til at få et smil frem på mit ansigt, og det synes jeg er noget af det vigtigste.
Årets Beauty & Fashion præsenteret i samarbejde med Magasin. Den her, den er på sin vis ret svær for mig, men så alligevel ikke. Det her, det er en kategori, som jeg har været nomineret i 2 år i træk. Jeg har ikke lavet så meget makeup og style det seneste år, så altså, jeg tror ikke, jeg bliver nomineret i år. Selvfølgelig kan man også gøre det ud fra Instagram og sådan nogle ting, men jeg gør det selvfølgelig ud fra YouTube. Og jeg vil i den her kategori nominere sidste års vinder, Astrid Olsen. Fordi hun bare lægger pisse meget arbejde i hendes videoer, og jeg synes, de er rigtig gode, og jeg bliver tit inspireret af dem, og jeg sådan følger hende også på hendes offentlige Snapchat og sådan noget, og hun gør virkelig alt, hvad hun kan for sådan at, og hun uploader virkelig tit, og filmer virkelig tit, og er sådan virkelig sådan vild gejst for at lave det, hun gør, og det synes jeg er mega sejt. Så den går til Astrid Olsen. Jeg vil jo super gerne selv vinde årets vlogger på mange måder, fordi at jeg elsker at vlogge, jeg er lige begyndt igen, har lige haft en pause på nogle måneder. Jeg har sådan lidt et princip, der hedder, at jeg ikke vil stemme på mig selv i den her video, selvom der er en kategori, jeg kommer til at gøre det i. Men altså, årets vlogger vil jeg selv super gerne vinde, det lyder måske lidt sindssygt at sige, jeg synes det kunne være mega nice. Men jeg vil ikke stemme på mig selv, så den går til the next one, som er Rasmus Brohave i min opinion. Han har været rigtig meget ude at rejse det seneste år, hvor han har vlogget og haft Johan bag kameraet, og jeg synes hans vlogs er konge, også når man kigger på det visuelle i det, altså når man kigger på kvaliteten og sådan samlingen, og der er en rød tråd, og jeg synes virkelig det er sejt. Det er meget professionel vlogging. På en eller anden måde, så er det ikke sådan, det er jo på sin vis ikke rigtig vlogging eller sådan, det er jo også sådan virkelig en flot video han laver. Men han vlogger også, og jeg synes det er mega sejt, så den får rallemusen. Og Zoomer, den går til en videoskaber, der har fået dig til at grine allermest. Og den her, den var rigtig svær, den var imellem to hos mig. Den var imellem Christian Kuhlenbach, obviously, og Armin. Fordi at, jeg ved godt, at Armin han har ikke uploadet mega meget det sidste år, og været mega aktiv. Han er gået i 3.G. Jeg har mega meget respekt for, at han overhovedet kan altså fucking holde det ud, eller sådan, og har uploadet overhovedet. Jeg synes, det er mega sejt, sammen med Lue. Men årets humor, den går til Armin. Altså, en ting er, at jeg altid ser hans videoer, når han uploader, uanset hvor kogt titlen er. Og en anden ting er, at jeg altid griner. Jeg tror også, det måske har noget at gøre med, at jeg kender ham så godt, som jeg gør personligt. Og man kender humoren, når man er en del af den, eller sådan en del af det der slæng, hvor at humoren er sådan helt langt ude, eller sådan. Men jeg griner altid, når jeg ser hans videoer, og jeg synes, de er så sjove, og jeg ser det sjove i det. Jeg læser tit hans kommentarer, hvor at det sådan er folk, der er sådan, det er overhovedet ikke sjovt, eller hvad fanden laver du? Og det sjove ved hans kanal er jo, at det hele er så ironisk, eller sådan meget af det i hvert fald mega ironisk. Han lavede sådan en, jeg læser kommentar 7 eller sådan noget her, hvor han sad og sagde, at, at det var sådan, han synes det er ret grinerende, at folk ikke rigtig sådan kan se, at det er ironisk eller sådan. Men jeg synes, at alle hans videoer er mega grinerende, og derfor synes jeg, at årets humor skal gå til Armin. Den næste kategori er årets serie, og som jeg sagde lige før, så er der en kategori, som jeg gerne vil nominere mig selv i. Og jeg ved godt, det på sin vis kan være sådan lidt højrød eller sådan noget, men det er simpelthen bare fordi, at jeg ved, hvor mega meget tid jeg har lagt i den her serie. I er sikkert ikke i tvivl om, hvad for en det er. Det er min tur til Kenya med fokus på pigers rettigheder, som jeg lavede i samarbejde med Plan. Den her serie har jeg lagt altså så meget arbejde i. Jeg har aldrig lagt så meget arbejde i noget andet på YouTube før. En anden ting er så, at jeg faktisk heller ikke har set sådan andre serier på YouTube det sidste år, som har, hvor jeg sådan har været sådan, pow, wow, okay. Og nu lyder det sindssygt, at, men jeg er virkelig stolt af min egen serie, eller sådan, ikke? Og det synes jeg, man skal have lov til at sige og klappe sig selv på skulderen, for det er jeg virkelig, jeg er stolt af det arbejde, jeg har lavet. Den her, der må nominere jeg mig selv, og det bliver også den eneste. Det her, det er sådan den eneste kategori til Guldtuben i år, som jeg virkelig, virkelig vil blive glad for at blive nomineret i, og i sidste ende vinde, hvis man kunne være så heldig, fordi jeg synes, den fortjener. Jeg synes, den fortjener det. Ikke bare mig eller sådan. Jeg synes, at de her piger her, og det den her, det fokus, den her serie har, fortjener at blive nomineret og måske i sidste ende vinde. Fordi at jeg synes bare, at det er så fucking vigtigt et emne, og så vigtigt et budskab. Så ja, ikke nok om det. Jeg nominerer mig selv i årets serie. Årets gaming er ikke så svært. Den går til Armin, fordi jeg ikke rigtig ser andre. Og jeg synes, hans gaming video er grineren, fordi at han også kommenterer og sådan noget. Det ved jeg ikke, om det er normalt i en gaming video. Men den synes jeg, i hvert fald de grineren, så den går til Armin. Årets Rising Star, den går til en videoskaber, som har en lysende fremtid foran sig, og som har gjort et stort fremskridt med sit indhold i det forgangne år. Den her kategori, den går til Emilie Britting, fordi at jeg synes, at hun har gjort et skide godt arbejde, og jeg tror på, at det kun vokser fremtiden, når hun er vokset helt vildt hurtigt. Så det synes jeg er mega sejt, så Årets Rising Star går til Emilie Britting. Årets visuelle udtryk er ikke så svært for mig. Den går til Rasmus Brohave, fordi at jeg synes igen, han laver noget mega fedt indhold. Det er altid en point. Det er skide skarpt. Det er mega sejt. Så Brumus, den får du. Årets virale hit går til en videoskaber for en bemærkelsesværdig enkeltstående video, der er blevet delt i særlig grad på sociale medier. Jeg vil også gerne nominere eksotiske frugter i den her.
Men jeg ved ikke om det her det er et viralt hit. Det er bare sådan virkelig et viralt hit hos mig. Eller sådan ikke. Og jeg har vist den til alle mine venner, fordi jeg synes den er så grineren. Så skal det være sådan noget Albert Dyrlund Ulla. Eller sådan noget emoji. Er det ikke meget sjovt? Okay, emoji med Albert Dyrlund. Fordi at den er set vold meget. Og det er en grineren video, synes jeg. Og skulle app gå til to eller flere videoskaber for et stykke unikt indhold. Okay, årets collab. Jeg synes ikke, der har været mega mange collabs i år, men jeg vil faktisk... Årets collab går til Der Mansion 1 af IQ Miller. Det er sådan en lille serie, dem han har fået stablet på benene. Han har kun lavet et afsnit, mener jeg nok. Jeg synes, den er mega grineren, og jeg synes, den er mega sjov. Og jeg overvejede også at nominere den i årets video, fordi at jeg bare synes, at den har mega meget grineren indhold. Men nu får den årets collab, fordi at det er en collab, fordi Armin han er med. Kan man ikke sige det? Årets sang går til en videoskaber for en sang, som er gået direkte i hjertet på hele Danmark. Okay. Det her, det er ikke... Okay, de er faktisk videoskaber, for de er lidt i gang i en serie på deres YouTube-kanal. Men den her, den går til Page 4. Årets sang, den er ikke svær for mig. Den går til Bedre End Min Ex med Page 4. Fordi at jeg ved, hvor mange kræfter de har lagt i den her sang. Og jeg ved, hvor glade de er for den. Jeg ved, hvor glade Danmark er for den. Den er på toplisten lige nu. Og hallo, gå lige ind og stream den, fordi den er sygt god. Og I skal høre den. Den er sådan anderledes, end hvad de har lavet før. Og det er også derfor, jeg er mega fan af den. Fordi den er sådan lidt mere... Den er lidt kinky og sådan lidt... Og måske lidt ud af nogle grænser. Jeg synes, den er mega grineren og sygt catchy. Og årets reklame går til en videoskamer. Og en kommerciel interessant for et særligt samarbejde. Okay, det er simpelthen... Okay, sejt nok, at man kan nominere årets reklame. Det synes jeg er ret cool. Årets budskab går til en videoskaber, som har haft noget særligt på hjerte i år. For eksempel ved at have formidlet eller kæmpet for en særlig sag. Eller et øjenåbnet budskab. Okay, jeg synes det er en vanvittigt god kategori den her. Årets budskab bestemmes og uddeles af organisationen UNICEF, verdens største humanitære organisation for børn. Årets budskab, fuck det kunne være sygt at vinde den med Kenya-serien. Men den kan man ikke stemme på. Det kan man måske hvis man er jury. I don't know. Ændre din nominering, sådan. Tak for din nominering. Nomineringen foregår indtil den 28. juli. Du kan sagtens ændre din nominering helt frem til denne dato. Det er jo lige om lidt. Wow. Men det var mine nomineringer til Guldtuben. Jeg håber, at I på en eller anden måde synes, det var interessant. Det efterspurgt rigtig meget. Det var derfor, jeg lavede den her video. Tusind tak, fordi du har set med. Det var hyggeligt. Og så er der gerne tilbage en scene, at jeg nok lige skal have styr på det her hår herovre. Men tak fordi du så med. Det var hyggeligt. Vi ses igen snart. Hej hej.